Vi siger godmorgen, søndag morgen her i Odeon Tarni. I dag vil vi tage Stefan med på tur til et zoologisk have, der ligger i Nongbulampu. Nongbulampu, det er cirka 40 km fra, hvor vi bor. Så det er vi på vej til, men lige først, der lovede jeg lige at komme forbi og få en kop kaffe ved en af mine venner, som er bygherre her i Thailand. Og i den forbindelse, der kunne jeg så lige tage et lille interview med dem, og lige få det oversat, hvad koster det at bygge et hus, hvad koster det at købe et hus med land og grund og det hele, og så det prøver vi, og se hvad det giver til. Det areal, jeg er i her, det har jeg jo skrevet på min... ude på forsiden, der kan du trykke ind, så kan du se, hvor det er henne. Det ligger selvfølgelig ude under tarning, så var det kap. Og her, der møder vi allerede en arbejder. Så var det kap, Benning Ejkap? Kap, kap med du barn. Benning Ejkap, kun en tamgang, jeg siger nede, siger mig. Og det er en af mine gode venner, og kåre, kåre. Kåre, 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 er til bare her i pumpen, Ejkap? Kap. Hvad er en kong grang ned, men det er set par mand, dom nej, min barn er lange, helt lange. Jeg prøver at spørge, jeg får mig blæge, hvor du er blæge, men passer af Danmark. Jeg har det til lange, kap. Nå, jeg spørger ham her, det område, vi er i her, hvor mange hus bliver der bygget. Der burde blive bygget, har sig præcis, jamen ikke her? Ja. 54 hus, og så er der kondicenter, og så er der swimmingpool, og så er det den hus, den barnbad, til at lave henne, jo lige nok. Ja. Lave godt... Sang på lille, kap. Sang bare lidt, det vil sige, at man kan komme ind og bestille. Gå lidt ben laksen af lav kav bare djong, og går kan jeg sang hej, dam djong. Kop på mig, kop. Det betyder her, det er, at man kan bestille et hus. Så var det kop på min gamle lange tamme line til internet, men kurserne har for langt, de er bare på mig. Lue løn, tini, tinej. Jeg møder nu her lige chefen for byggeriet, og det er den familie her, som er venner af vores familie. Og Stefan, ham bliver jo taget imod på god vis. Kun putte jeg gerne kap, kåre, eller hjert, når jeg kap, dig, mig kap. Der er nede på dem gamle lange, at video live, jeg tine, tur, lov. Kun den må du dig, kun tre går du dig. Om มาดูบ้านแล้วก็มาดูข้อมูลเรื่องถ้าเรามาซื้อที่นี่ราคาแพงไหมไม่แพงค่ะราคาไม่แพงหรอครับค่ะเริ่มต้นที่3ล้าน8แสน50,000สามล้าน8แสน50,000บาทใช่เริ่มต้นก็คือบ้านเล็กที่สุดหรือค่ะที่คุณเสียให้ที่ได้ที่ฮูสที่ให้ยอมหมดเถอะที่สตาร์ทเป็นพรีส์พอ 3,8 มิลลิออนบาทแล้วSå har man en grund, et helt nyt hus, og så har man faciliteter med legeplads, som de får bygget mere af her, i det område her. De har fitnesscenter, de har swimmingpool, nu området jo først under konstruktion, altså oprettelse, så det er jo selvfølgelig ikke helt færdigt endnu. Men skulle man få lyst til at købe hus, så kan jeg kun anbefale, at man kommer og kontakter kun Kat, hun hedder Kat. Og hun er til at tale med. Hun kan arrangere lån. Hun kan arrangere de dokumenter, der skal til for at købe et hus i Thailand. Altså alt i alt, det er en af mine gode venner. Og skulle man have lyst til at købe et hus i området her i Udon, hvor vi befinder os, så er det her et rigtig godt, rigtig godt tilbud og en rigtig god stil. Det er engelsk stilet hus, hun bygger, som er lavet af en arkitekt i Bangkok. Så det skulle være... Kan du barn dig, Mike? Mit barn tog Mike. Jeg spørger, om vi kan måske få lov at se et hus indvendigt. Så vi kan prøve at se, hvad indeholder så et hus her. Så har man en lille idé om, hvad er det, man køber, hvis man vælger at købe så et hus her. På meget video. Hej på dig, der er på et langt barn. Jo, der er man lige sat godt. Området her ligger 4 km fra centrum af Udorn. Det her Nong Sae. Udorn Tarni, det er faktisk herude af, hvor køreskolen i Thailand er.
eller undskyld, i Odeon er. Her kan vi se foran mig, der er indgangspartiet med vagt, så man har nogen til at passe på sine ting og sager, sine børn og sin familie. Så det er jo en god sikkerhedsmoment. Området her er ikke så fældig stort, og det er faktisk dejligt, hvis man skal bo. Der ikke er flere hundrede huse. Her er der 54 huse, som bliver bygget til det her område, og det bliver så hegnet ind, så det er helt lukket. Og nu vil prøve at give kun kat kap. En barn lang ned til lav kav, det er gammel lang kav, du... Den type, ja, det er den her, det er en big size af en af de huse, som hun bygger. Man kan se, at man kommer ind i stuen her, og det er jo med granitgulv og helt hvide væg, og det er med undersinkede lofter. Rigtig flot lavet. Vi går ind af indgangen her i siden fra carporten, siger hun. Det er lidt mere krav til en elerkab. Hun siger, at de arbejder indenfor, så hun har et andet hus, som er mere... for det er bedre at komme ind og se, det skulle være gjort rent og ryddet op. Det vil hun hellere lige vise frem. Det her, det er solgt. Der holder allerede en bil derinde. Det er et rigtig lækkert område, faktisk. Nogle gode farver, hun bruger her. 3,8 millioner baht. Hvad er det i danske? 500.000, det er så 3 millioner. 650.000 kroner for en grund og et hus. Det er jo så galt. Og så kan man låne. Hvis lånet er under 30 år gammel, kan de få 30 års lån i Thailand. Den her model af hus her koster 4.500.000 baht. Man kan betale kontant, eller man kan... Eller man... Okay. Tini, Hong, kom an. Hong Lapka. Vi kommer ind i en stue. I stuen her. Igen med undersinkede lofter. Rigtig flot lavet. Kom ind her. Lige udefra. Kom ind og igen granitgulv og trappe til første sal. Der er lokale til køkken. Og vi har et toilet nedenfor. I den nederste afdeling her. Rigtig flot lavet med rigtig flotte klinker. Vi har ovenpå etagen her, og man kan jo se her, hvordan de laver det forbundet af i og med. Det ikke er malet færdigt, det ikke er lakeret færdigt, så kan man se, det er helt ægte materiale, de har brugt her. Det er godt nok parketgulv, men det bruger de i Thailand i dag. Et stort soveværelse kommer vi ind i her med tilhørende toilet, der hører til rummet. Med badekar. Rigtig stor, og der er mulighed for terrasse. Hold da op, en stor terrasse. Hvad bliver en jeg i det? Hvad bliver en jeg i det nu? Og her kan vi så se med udsigt over til poolen, over til plejepladsen. Fantastisk dejligt område her. Rigtig lækkert. Soai. Og så kan vi se igen her. Vi går ind igen. Det her er det store soveværelse. Hong Nong Jai. Lav går Hong Nam. Når du er Hong Nong. Du lavede ham. Lavede til lige bandai. Kun lung. Hong Wang. Hong Lung. Lav går Hong. Hong Lu. Hong Dek. Rigtig flot lavet. Og så er der Hong Nam. Altså der er et toilet ovenpå os.
udenfor, at der var inde i det store soveværelse, så er der også her i på gangen som til fælles brug. Og igen, så er det klinker. God kvalitet. Toilet og håndvask og spejl kommer der. Og ind til højre her, der har vi igen et soveværelse, børneværelse i god kvalitet. Mange lige blev malet det sidste. En ny slags vindue, de begyndte at bruge PC i Thailand her. Det er nok plastik, PVC. Thai, kvalitet. Kongelige, Lutjagt, Danmark. Godt Thai i år. Det er Danmark på Thai, PVC, den der laver. Aluminium, pangua. Med det Thai. Nå, okay. UPVC-katten i langt, den tog sand på barn, den er kendt. Det er kun kat, du er dum. Ej, hallo. Og hun siger, at i Thailand der er PVC-vinduerne dyrere end aluminiumsvinduerne. Så. Jo, Lung Bai Kang Lang i kap. Det var sådan lige en rundvisning af et hus i Thailand til 4,5 millioner baht, helt nyt, klar til at flytte ind i. Have, garage, udendørsareal med swimmingpool, legeplads, kondicenter, som man kan se herovre. Helt nyt det hele, så det er bare at få ringet til kun Kat, fru Kat, og så få bestilt et hus, eller høre nærmere om, hvordan man vil læse det med priser og beliggenhed og mulighed for lån. Jeg vil køre en tur på tur med Stefan og familien, så jeg siger herfra rigtig god søndag til jer alle sammen.